Hvad så alle sammen? Velkommen til den her video. I dag skal vi rate nogle super awesome server, hvor gode de er fra 0 til 10. Og vi har simpelthen lyset med i dag. Let's go. Lad os bare hoppe ind i det. Jamen, vi starter fra bare- en ende af. Vi starter herovre ved den første server, som har ligget nummer 1 i rigtig lang tid nu. Den hedder så Mint. Lad os prøve at hoppe ind og kigge. Yes. Yes, så man kan allerede se her, det er en klassisk jumper prison med diamantgear og sådan noget. Bare hvor man skal ødelægge nogle vagter og sådan noget. Fight. Men jeg tænker, vi går efter at rate den her server med hvordan serveren overhovedet er bygget op og sådan noget. Altså Ja. mappet, det er jo fedt. Det er jo fedt nok. Men Ja, dejligt stort. ja, det er dejligt stort. Der er rigtig mange celler og sådan noget. Der er på celleportaler og sådan noget. Der er mange online hele tiden. Oh shit, nu bliver jeg dræbt, mand. Det gør jeg. Ja, Eller det jamen, er altså, det er jo bare klassisk jumper-stil, det her. Det er jo bare dræbe nogle vagter og sådan noget. Så, altså, jeg vil nok give serveren en 7 ud af 10. Hvad siger du, 7 ud af Lyse? 10. Altså, i forhold til hvordan serveren ser ud, og altså både udområdet og byen, så tænker jeg nok også, det er vel nok en 7 eller en 6. Det er rimelig godt gået. Kan vi så ikke bare tage den på 6,5? Jamen, det Jo, kan vi godt. det er det, vi gør. Så har vi vores næste server. Ligger nummer 3 på leaderboardet. Det er så serveren Sony. Den er forholdsvis ny, men ja, lad os se, hvad den kan. Yes, så vi kommer ind til sådan en meget åben map, hvis man kan sige det. Det vil sige, jeg tror også, det er sådan en jumper prison. Sådan. Det tror jeg, der er mange, der er glade for her på Supersum. Ja. Det er Lad os tjekke stille og roligt. Okay, meget Meget fedt map, åben. synes jeg. Der var noget gear. Det er meget unikt. Jeg har aldrig set det før. Det er jeg heller ikke. Så er der lige Der er vagtstue udområder. her og sådan noget. Nej, eller hvad? Nej, ved jeg jeg sgu tror ikke. bare, det er sådan... Jo, det var der. Fint. Nej, det var vel bare sådan et... Åh. Øh, Hold da op. Lidt måske lidt for åbent udeområde, vil jeg nok sige. Der er ikke så meget herude. Men, Nej. jeg vil nok sige, at den er nede på en 3 ud af 10. 3 ud af 10. Ja. Hvis du nåede videoen indtil videre, så bemærk, at vi har en giveaway i gang, der vil blive afsluttet, når vi rammer 50 subs her på vores YouTube-kanal. Så gå ned og smid eventuelt et like og subscribe til vores kanal, og eventuelt join vores Discord-server nede i beskrivelsen, så vil mig og Lyse blive rigtig glade. Nå, videre til videoen. Så har vi vores nye servervalg. Det er en 7. plads, der hedder Sink eller Synk, eller ja, et eller andet. Lad os prøve at springe ind i den. Vi kommer Ja, til bare. en noget, der ligner en in-prison. Men er det nu også det? Hvad, skal vi lige tale om, hvor jeg er spawnet henne? Hvor spawnede du hen? Jeg er spawnet ude på mappet. Nå for... Det er jo Altså da. sådan... Nå, men jeg det der er skal jo slet sponsor eller sådan noget. Nå. Det ligner et in-prison map, men det jumper, så det vil jeg nok ikke lige sige er en god kombi sammen. Men Nej, det tænker jeg heller den ikke. har jo sin egen... Hold da op. Hvad så? Når jeg bliver bare slået af en eller anden. Ja, det er... Der er heller ikke så mange på, fordi det er om aftenen nu. Mange sover. Ja. Nå. Altså, det er jo bare flot, kan man jo Ja. sige. Stille og roligt server. Tjek ud, det er okay. Det ser faktisk rimelig nice ud herude. Altså, Lidt vil nok sige nogle random placerede blocks, vil jeg nok sige. Ja. Det er lidt random. Ja, de flyver Jeg- bare trapdoors og sådan tænker, noget. Jeg tænker, den er vel op på en 4 måske. Indtil Ja. videre. 4,5 vil jeg nok give den. Ja, Men, så sikkert der. men fedt design faktisk.
Så har vi vores sidste servervalg. Overtaget en 7. plads. Deluxe. Jeg har lidt erfaring indenfra, men ja, lad os prøve at se, hvad den kan. Yes, vi spawner i sådan et meget stort område, kan jeg mærke på det hele. Og så får vi Ja. simpelthen en fiskestang og en Menu. en mine. En kulmine. Hold da op, hvor fancy. Skal vi lige mine lidt? Ja, det ser ret fancy ud, det her. Nå, det er sådan noget, hvor man miner væggene og det hele. Så tjener man penge. Ja, okay. Hvordan tjener man så pengene? Spawn. Jeg tror man går spawn, og så Nå, er men der er en... sådan et selvområde her. Ja, ja. Øj, så er det kul. Okay, man får mange penge, er du Ja, sindssyg. damn. 3, og skal vi se, coinflip, hvor er det, man køber henne så? Enchant. Nå, det er så, du kan se, det er sådan noget, du kan Virker opgradere, ikke sikkert. PT. Okay, de har sådan en fed sommercrate her. Ja, det er også Så sådan pets. enchant. Okay. Nogle quests, det kan jeg godt lide. Med quests på en server og sådan noget. Og ja, hvis du holder... jeg vil nok give den her server en 8. Den er meget, en 8. det er meget flot og sådan noget. Og hvis du holder din pickaxe i hånden, så kan du opgradere den herovre. Ja, det har jeg lagt mærke til. Det gjorde jeg lige før. Ja, ja. Okay, en fed. Det En er da fed fedt ting. Prøv at se her. Så har du sådan fjerne spillere, så kan jeg ikke se nogen. Ej, det var Det er faktisk fedt nok. Det kan du ikke se Så bliver man mig. ikke forstyrret og sådan noget. Ja, det er også okay stor map, så ja, en 8 passer der Ja, meget en godt. 8. Det passer nok meget godt. Jamen, jo. Skal vi så ikke bare sige det over alle server? Tusind tak, fordi I har fulgt med i den her video. Vi er virkelig glade for, at I vil se noget af vores content, så... Husk at like og subscribe, og glem nu ikke, at vi har en giveaway, når vi rammer 50 subs på hele 12.000 emeralder. Ja, let's go. Og en gang, Ja, ja. vi ses i næste video.